til jer kæreste deltagere sige tusind tak for os, der I alle vinder. I har gjort et fantastisk arbejde i aften. Det er så tak. Vi har været meget enige om, hvem som skulle vinde Designprisen. Det er en performance, som har været gennemført fra netop, scenografi, lys, kostyme. Alt har været top-tunet. Fantastisk. Må vi få Bonnie Honey! Stort tillykke til Bonnie Honey med Designprisen. Kære publikum, så skal vi til tredjepladsen. Tredjepladsen, men fanden var det lige aftalt, hvis du kommer ud i den. Det var dig, Martin, der kommer til mig. Søde Martin, vil du fortælle, hvem der har vundet tredjepladsen? På en meget, meget flot tredjeplads med alle jeres stemmer og her i vores dommerpanel, der er vi nået frem til, og jeg håber, I er klar med klappetøjet. For den går nemlig til Miss Kongo! Kære publikum, så er vi kommet til andenpladsen. Sanne og Vera vil komme herover til mig. Det vil være dejligt. Vil I fortælle, hvem der har vundet andenpladsen? Igen, jeg synes, alle damerne her i aften er fantastiske. Jeg var for nogle år siden, jeg må virkelig sige, standarden er meget, meget høj i år. Og jeg har stor respekt for alt den lækre sminke, og de lækre kostymer og jeres performance. Og kæft, hvor kan jeg trykke den af. Respekt! Det har virkelig været svært. Men nu kommer det ikke desto mindre. Det er ikke svært at læse op, og vi gør det sammen, ikke sandt? Andenprisen går til Megan Moore! Så er vi kommet til det. Vi skal have kåret nattens dronning 2015. Og det er en check på 10.000 kroner og en meget fin krone og et bånd, som Martin og Polly vil krone vedkommende med. Kære Rita, vil du komme over og hjælpe mig med at kåre? Kære alle sammen, I har været fabelagtige. Hver eneste en af jer. Danmark kan være stolt af at have så fantastiske drinks. Tillykke med jer. Landets dronning. 2015.
Ja!